Ja, det er der, hvor der hiver til og fra der. Jeg synes også, det er også en glæde i dag. Ja, mine damer og herrer, et showtime. Så jeg har krævet en lille sang. Den handler lidt om retten til at ryge, retten til at række, og retten til at bestemme selv. Og den er faktisk premiere på i dag, så den prøver vi lige at spille for jer. Og så bliver der sådan lidt indlæg bagefter af vores, nogle af mine kollegaer, og så kan det være, at vi synger den en gang til, hvis der er stemning for det. Ja. Forbudt at ryge sig en cirrut sammen med Kai og Rut med på Café Polymut. Vi vil have øl og røg, ret til at tage en smøg, selvom vi ikke er sundt at ryge døgnet rundt. Hvorfor skal Christiansborg bestemme år og når? Lad os da være i fred her på vores lille sted. Hvorfor skal Christiansborg bestemme? Her på vores sted, der er der hygge, ro og fred, og så er der nogen at tale med. Hvor skal vi ellers gå hen, når vi vil møde en ven? Vi får en snak, et glas eller to, her på vores lille kro. Hvorfor skal Christiansborg bestemme over når? Lad os da være. Folk, der siger, vi gerne have lov at være vært ved en...